Hej alle sammen. Jes fra Nordic Golfers. Det derovre bagved, som I kan se herovre, det er Tenerife. Den her ø her, som jeg står på, den hedder La Gomera. Og her ligger et hotel og en 18-hullers golfbane, som jeg varmt kan anbefale, at du kommer ned og spiller. Det her, det er noget af det vildeste, jeg har set i Europa. Hvis jeg nogensinde skal sige, at jeg har været på en bane med 18 signaturhuller, så er det den her. Det er ligegyldigt, hvor du kigger hen, så har du den her fantastiske havudsigt. Og banen er super lækker. Det er en bjergbane, som du kan gå, og så tænker man jo med det samme, hvordan kan man gøre det? Det gør det, fordi enten tager man en shuttle helt op til toppen, og så begynder man at gå ned, og så går man i sådan nogle terrasser hele vejen ned. Så banen spiller faktisk utrolig flad, og bare oplevelsen af at komme herned og have det her, og stå og kigge på det på samtlige, og jeg mener samtlige 18 huller. Jamen, hvorhenne linket er henne, klik på det, hop ind, bestil en tur herned, flyv ned til Tenerife, og tag færgen herover til La Gomera, og så kommer du ned på Jardín Técnica. Og jeg kan på det varmeste anbefale det, og jeg lover dig, du bliver ikke skuffet. Følg lige med, og så se lidt af det her. I 1492, der gjorde Christoffer Colombo ophold her på øen, inden han satte sejl ud for at opdage den vestlige verden. Og jeg forstår det godt, hvorfor. Jeg har været på opdagelse på øen og har set en ø, som er meget alsidig, selvom den ikke er vanvittigt stor. Det er virkelig spektakulært at være her. Hvis jeg skal anmelde det og give nogle karakterer på det, så synes jeg faktisk, at totalproduktet her, det får 5 stjerner ud af 5 mulige. Golfbanen er spektakulær. Hotellet er også rigtig lækkert og også spektakulær. Den måde, de har bygget det på, er helt fantastisk. Øen og komme ud og opleve nogle andre ting, som man ikke ser i Europa, jamen, det skal man bare omfavne. Så hop forbi Nordic Golfers, og så hjælper vi dig gerne med en golftur hertil. Så kan du også opleve det her.